Men vi glæder os til at se dine skills igen, Burk, når vi skal ind i en conquest bane lige om lidt. Vildt. Hey, du Burk! Holy Hvad shit, tror jeg, content skal lige der. Hvad siger du? Jeg tror, jeg skal stille lige nu. 2-2 eller sådan noget. 3-3, tror jeg, der står, hvis det er. 3-3, det gør jeg. Men hvem tæller? Det gør jeg. Okay. I hvert fald, hvor mange gange jeg har nakket ham. Piss. Give me that dog tag. John Vun Hun Dung. Et eller andet. Hvem du end er, giv mig dit dog tag. Er det Ujibu? Nej, det er ikke Ujibu. Jeg trækker en anden til ham. Ej. Ligesom my friend. My friend. Han gider jo ikke. My friend call me coach. Han gider ikke være vores ven. Nej, han er et svin. Og det er han bare. Ah, men det er... Au, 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 au. Au, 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 au. Er det en ny sang, du vil lave? Kendt sanger. Hold kæft. Au, det er Burk! Nej, jeg kunne have nøjet for dig. Jeg stod bag for det hele. Døde han? Pis, ja, jeg... Han var ham mod tre af mine af vores teammates, og så var jeg bag ved ham, men jeg knifede ham ikke af en eller anden grund. Jeg skød ham bare. Det var sgu dumt. Ja, det var... For han skal være sikker. Det er safe. Så læste han lige, så vendte lige rundt. Det er han med gazoffeskralderen. Men hvad snakker du om? Og I siger, jeg ikke giver nogen mening. Hvad fanden snakker du om med en kartoffelskralder? Det giver da meget mening, at han smadrer dig med en kartoffelskralder. Nu holder du. Det synes du bare ikke, eller jeg? Holder bare med ham, gør du, Rasmus. Jamen, selvfølgelig gør jeg det. Ja. Men alt hvad jeg siger, det er jo ren... guld. Altså, det er jo... dybe, metaforiske påstande og... Især når du siger tæske lækkert og keep that i hver anden sætning. Yep. Ja. Sådan cirka. Nå. Ja. Ja. Ah, ja. Skal komme an over det der. Bare pas på, næste gang så kommer jeg med kartoffelskrænderne. Og nu kan. Gør det selv. Der er en med laser sight. Kan det være ham? Kan det være ham? Kan det være ham? Kan det være ham? Oh! Gotcha! Jeg fik sat en dog tag, men så kan det gå, Burk. Jeg blev revet. Sådan. Oh yeah. Det var en god kamp, synes du ikke, Burk? Fint nok. Åh, ja. Jo, fint nok. Jeg havde næsten en 3,0 KDR. Bare lige for at lægge den ud der. Nu hvor jeg ved, det bliver optaget. Men du er så hård, altså. Plus jeg gik også i level 24. Tag den, Burk. Mister 40 timer. Nej, jeg er 25. Jeg gik level i assault. Hvad fik du af våben? Eller hvad fik du? Hvor kan man se det? Kits? Unlocks, eventuelt. Det ved jeg ikke. Jeg fik bare en stjerne. Men så fik du bare XP. Det er garanteret, fordi du er i så højt level, du ikke får mere, så får du bare stjerner. And shit. Nej, vent, er du sikker? Jeg kan stige level i det nu. Ja, men er du sikker på, at det ikke er en stjerne i noget våben eller sådan noget? Det behøver jo ikke være sådan. Det kan da godt være. Jeg troede bare, det var sådan. Nej, det mener jeg ikke. Nej, oh my god, oh my god. Vi skal ikke have mere team der. Skal vi så bare spille, drenge? Ej, vi går ud af den her. Kan I ikke lige finde en? Jeg skal lige have noget vand. Uprofessionelt. Ja, men... Det er din live optagelse. Hold din kæft. Det er jo ikke mig, der optager det. Jeg kan bare være ved. Okay, Burk, vi finder en ny en. Burk. Nej. Hallo? Ja. Du var der ikke lige før. Nå, vi finder en conquest. Dejlig conquest, skal vi have. Der er fundet. Er den? Hold da kæft, det er hurtigt på knappen. Nå, men så joiner jeg dig bare. Okay.
Så rent dumt, de kalder den der Battlefield 4. Hvad for noget? Den der banen der. Nå. Den kalder Battlefield 4 i stedet for. Ah, men det er jo så intelligent. Den er altså bare sådan, de har bygget så meget videre for den, de bare ikke kalder den 4. Sygt. Oh, du er... Cool shit. Oh, den er sgu fin, den her bane. Jeg er helikopter, hvis der. Clark Island. Er der... Ja. Er der nok plads til, at vi kan være i squad sammen alle sammen? Det ved jeg ikke. Ja, der er aldrig kæft, der skal være masser af plads, faktisk. Der er faktisk næsten lidt for meget, synes jeg. For meget plads. Så der er ikke nogen inden? Nej. Ja. Jo, jo, der er, men der er, fordi det er fint, ikke? Jo, velkommen til der. Du kommer på Bravo. Ikke også? Ja, hvor mange er der? Hold kæft, man, hvad er det for en bane, du har fundet? Der er næsten ikke nogen derinde. Fuck, og så sviner I mig, fordi jeg gerne vil spille lidt Team Deathmatch. What the hell, boys? Hvordan er? Hvad er det for noget? Ej, oh my god. De er tre på det andet hold, vi er fire af en Burk. Hvad fanden er det for noget? Hvad har Burk, vundet? Burk, det er enormt, det her. Og se, hvem der har squat lige derovre. Hold nu kæft! Det er faktisk ikke engang løgn. På det andet hold! Ej. Og hvad sker der for det der? Det er godt, det bliver optaget. Hvad fanden er det? De gøjler jo bare rundt. Det er sådan en gøjlesøver, det her. Det er sådan en, en fyr oprettet for sine venner eller sådan. Og så kommer vi bare ind og træder på alt det, der er heldigt. Så er ikke en skid, det er heldigt, det her. Det er fandme slagmark. Dybt seriøs. Jeg nok lige finde ja, okay, vi er på samme team, altså. Slap af. Altså, skulle vi ikke finde en ny bane, eller? Jo, det har Burk også gjort. Men der er fire på det andet hold nu, og vi er fire på vores hold. Så Burk, eller Burk, vi finder en anden ind. Jeg har fundet en. Racer, kom i gang. Ja, det er godt. Burk, du må hygge dig herinde med dine cool new friends. Han er squat leader. Ja, det er jo det. Han er squat leader. Der er bare ikke andet, at han er squat efter jeg er livet. Det er jo ikke for sjov, jo. Nej, det er ikke for sjov. Men hvis vi kan finde en måde at gøre dig squat leader på, så skal du nok blive det, Burk. Don't worry. Hvis man sådan kan gå ind i squat options, når vi kommer ind i den rigtige bane. Så, bare vent. Rasmus, er du inde i en? Ja. Okay, den står stadigvæk in menus, men den skal nok blive load, så. Ja, jeg joiner. Sådan. Og det er Caspian Border. Yes. Men det er ikke sådan en 24-7. Ah, okay. Jeg vil også blive sindssyg af Caspian Border efter en gennemspilling. Fordi at den er virkelig så svær. Prøv at se, hvor meget besvær vi havde sidste gang. Er der nok plads inden her? Det er den bedste bane, der er. Jeg kunne, de behøver egentlig ikke lave andre baner. Og Rasmus. Ah, de der Back to Karkan-baner, de er så geniale. Men det er også fordi, det er Battlefield 2, det er jo klart. Hvad siger du, Burk? Er der plads? Ja. Ja, altså, der er plads til mig. Det er det vigtigste. Det siger nok ikke så meget, at jeg er pis tynd. Tæsk lækker. Jeg er noget død. Flot. Jeg skulle lige til at spawn på dig. Det må du gerne. Men du er død. Nå, det nu er du lige. Det flot. Ah! Smukt. Welcome gamers. Jeg kan godt lide den her server. Nå, nu skal jeg lige tage et riff om. Der er fjender på Au. Ja. Kigger du aldrig på radaren, eller hvad? De jeg er lige hen til fladen først. Kan du nu ramme mig igen? Ja, rømme. Tak. Pas på, der er fjender omkring. Ja, venstre. Om bag traktoren her. Og kampvogn. Kan vi lige nu overtage Burk, den først? Burk, er du på vej ind, eller hvad? Jamen, der er bare at fylde op i jeres squat, jo. Yes. Ja. Så ved du, hvordan, jeg havde det. Nej, sgu da ikke, fordi vi skulle bare gå i en anden squad, jo. Fuck, der kommer kampvognen. Der kommer jeg så. Der er plads til det, for fanden. Har du tjekket det? Nej, da ikke. Jo, vi kan godt gå på dit squad, Burk. Så skal vi gå på Delta. Det gør jeg. Jeg går på dit squad, Burk. Så er du også squad leader. Så passer det pengene. Okay. Åh, for helvede. Gade, gå på Delta. Oh, shit.
Ja, men lige nu har jeg... Jeg holder lige der snart, så det gør ingenting godt. Oh, og nu kaster jeg en granat ind i containeren. Flot. Så hvad gør vi med de her tanks? Er der ingen engineers? Ah! Jo, Burk, kom i gang. Do your thing. Do your magic. Hvad fanden skød mig? Ah, grenade. Ah, flot. Åh, oh, nu er snart færdig med mig. Super. Jeg spawner på dig, så hold dig i live. Der er stadigvæk fjender rundt omkring her. Åh, oh, tak, Gade. Kom i vores squad. Ja, jamen, ja. For helvede. Ja. Tryk start. Squad settings, alt det der. Jeg prøver at cover dig, og hvis du dør, så skal jeg bare tage dit kit. Så rapper jeg dig. Sådan. Yes.